Er der nogen her, der er under 18 år? Den er så god til mig. Det er ikke okay. Du ved, at vi har børnfærdigt, det er faktisk gønnet. Vi ved, du må gøre dit stem, for lad os det nævne. I det her eget ben, ser der, at du er perfekt. Alle piger, er der nogen, der er sådan sur, han er lækker? Tag med mig, men